Okay. Ja, vi har case omkring Vestas Wind System AS, og den er udarbejdet af Svend, Rasmus, Victor og Jakob. Og vi har en lille indholdsfortegnelse med at starte med, og først og fremmest vil vi komme igennem indledning af Vestas, så har vi noget afkastningsgrad og overskudsgrad, så har vi aktivernes omsætningshastighed og egenkapitalsforrentning, så har vi noget soliditetsgrad og likviditetsgrad og ROIC og EBITDA. Så slutter vi af med en konklusion med omkostningerne og omsætningen, indtjeningsevnen og kapitalindpasningsevnen, og så til sidst har vi noget positive og negative artikler omkring Vestas. Og først og fremmest kommer vi ind på den her lille indledning af Vestas. Og Vestas er en virksomhed, der gennem årene har fået stor succes. En af tingene, der har været afgørende for Vestas, er fokus på kvalitet, vedvarenhed, der fører fokus på den globale opvarmning, der er meget debat om her for tiden. Vestas er primært et B2B-marked, som primært foregår gennem salg til stater. Derfor er Vestas meget afhængig af statsstøtter, som for eksempel vi ser i USA, som giver store statsstøtter til Vestas. Vestas har tidligere haft store problemer og været ude i store stormvejr, primært i 2012, da selskabet var tæt på konkurs. Dog har den nye ledelse formået at vende skuden. De har blandt andet haft store problemer med at få tilbagebetalingerne af de vindmøller, Vestas selv har finansieret. Der har været problemer med vindmøllerne generelt, og så har bankerne været tæt på at lukke kassen. I dag står Vestas stærkere end nogensinde med Bert Nordberg i spidsen, som I kan se på billedet. Tilliden til Vestas af tidligere ledelse var meget svækket i årene 2012-2013, og også da den nye leder Bert Nordberg trådte til bestyrelsesformand i selskabet, men alligevel har han formået at skabe en tro og tillid til ledelsen igen, som er rigtig flot resultat. Og så har vi hurtigt Vestas kernekompetencer, og det er: Vestas is the only global energy company dedicated exclusive to wind energy. Wind is our business and our passion. Afkastningsgraden. Hvis vi kigger på analyseperioden fra 2011 til 2012, har afkastningsgraden taget en drejning i den negative retning. I 2011 havde Vestas en afkastningsgrad på -0,5%, hvilket er negativt for Vestas. Men i 2011 til 2012 faldt afkastningsgraden med hele 7,9% og ender med at have en afkastningsgrad på -8,4%. Så vi kan konkludere, at afkastningsgraden for årene 2011 til 2012 har taget en negativ udvikling. Hvis vi kigger på Vestas' udvikling fra år 2012 til 2013, må den siges at have taget et skridt i den rigtige retning. De går fra en afkastningsgrad på -8,4% til 1,9% i år 2013. Det er stadigvæk ikke tilfredsstillende, da de ikke ligger over 4% i afkastningsgraden, så de ikke over markedsrenten plus risikotillæg. Rentabiliteten i Vestas er forbedret i analyseperioden fra 2013 til 2014, i det afkastningsgraden er steget fra 1,9% i 2013 til 10,4% i 2014. Det vil sige en stigning på 8,5 procentpoint. Afkastningsgraden ligger i 2014 på et tilfredsstillende niveau sammenlignet med markedsrenten på ca. 4% plus et risikotillæg. Ja, og så har vi noget omkring overskudsgraden, og hvis vi kigger på analyseperioden fra 2011 til 2012, har overskudsgraden taget en negativ udvikling. I 2011 havde Vestas en overskudsgrad på -0,58, hvilket er negativt for Vestas, da de ikke længere har lavet overskud i denne periode. Hvis vi kigger på år 2012, er overskuddet faldet til -8,6, hvilket er en stort fald for Vestas. Men fra år 2012 til år 2013 har overskudsgraden taget en massiv ændring i den positive retning. De har formået at gå fra at lave underskud til nu at lave overskud igen. Virksomhedens indtjeningsevne er kraftigt forbedret, i det overskudsgraden er steget fra 2% i 2013 til 9,5% i 2014. Det vil sige en stigning på hele 7,5 procentpoint. Det der har påvirket afkastningsgraden positivt. Overskudsgraden har haft en ujævn forbedring fra årene 2011 til 2014. Okay. Ja, aktivernes omsætningshastighed og egenkapitalsforrentning. Og først og fremmest kommer jeg ind på aktivernes omsætningshastighed. Og
Virksomhedens kapitalindspændningsevne er forbedret, i det aktivens omsætningshastighed er steget fra -1 i 2011 til 8,7 i 2014. Det vil sige en stigning på 9,8%. Forløbet har påvirket afkastningsgraden positivt. Forbedring har primært sket fra 2012 til 2014, da vi her ser et stort rebound, især fra 2013 til 2014. Den investerede kapital har derfor fra år 2012 igen været lønbart. Så har vi noget omkring egenkapitalens forrentning, og egenkapitalens forrentning er steget fra -5,9% i 2011 til 21,9% i 2014. Det vil sige en flot stigning på 27,8 procentpoint. Egenkapitalens forrentning befandt sig i 2011 på et meget lavt niveau sammenlignet med markedsrenten plus risikotillæg, der svarer til ca. 3-4%, men ligger i dag på et flot niveau på 21,9%, som er yderst positivt niveau, langt over markedsrenten. Egenkapitalens forrentning har i årene 2011 til 2013 været lavere end afkastningsgraden, hvilket skyldes, at man i denne periode overall har tabt på arbejde med gæld. Det er kun i året 2014, Vestas formår at få et kæmpe overskud ved brug af gæld. Der egenkapitalen i dette år er dobbelt så høj som afkastningsgraden, og hele 5 gange så højt som gældsrenten. Det kan konkluderes, at den kraftige forbedring fra et stort minus til et stort plus i egenkapitalens forrentning i årene 2011-2014. Det skyldes både stigningen i afkastningsgraden samt en lille stigning i gearingen, der også har påvirket egenkapitalens forrentning positivt. Soliditetsgrad og likviditetsgrad. Soliditetsgraden var i 2011 33,5%. Det vil sige, at 33,5% af de samlede investeringer i 2011 var finansieret med egenkapitalen. I 2012 faldt soliditetsgraden til 23,3%, men heldigvis steg den igen, og i 2014 var soliditetsgraden 34%. Ud fra et soliditetshensyn er dette tilfredsstillende, da Vestas kan tåle at tabe 34% af aktivernes værdi, inden långiverne lider tab. Tommelfingerreglen siger, at soliditetsgraden mindst skal ligge på 30-40%, så både i 2012 og 2013 var soliditetsgraden tilfredsstillende. Ja, eller ikke tilfredsstillende, men den ligger nu på et tilfredsstillende niveau igen. Likviditetsgraden. Likviditetsgraden i Vestas er faldet fra 159,2% i 2011 til 107,8% i 2014. Den likviditetsmæssige situation i Vestas er i 2014 på et acceptabelt niveau, trods faldet i likviditetsgraden. Men det må ikke falde meget mere, før at Vestas får store problemer. Da likviditetsgraden ikke ligger på meget over 100%, er virksomhedens omsætningsaktiver altså ikke meget større end dens kortfristede gældsforpligtelser. Der er sket en positiv udvikling i ROIC, som er gået fra -1,3 i 2011 til 35,3 i 2014. ROIC er jo et alternativ til afkastningsgraden og viser forrentningen af virksomhedens driftskapital, hvor afkastningsgraden viser virksomhedens forrentning af den hele kapital. EBITDA har også udviklet sig positivt. Den er gået fra 305 i 2011 til 977 i 2014. Og det viser altså virksomhedens evne til at få overskud på driften. Så det må sige, det også er en meget positiv udvikling. Okay, en konklusion på rentabiliteten. Vestas har haft en hård periode fra 2011 til 2012, som man kan se hernede på vores nøgletal, hvor de har ikke tjent de år, de har haft underskud. Men i 2013, som er her, og frem til 2014, er det begyndt at gå godt igen. Og det vil så sige, at det har været et positivt forløb. De har haft en positiv udvikling hen i de her år. Og selvom at 2012 var meget hårdt for dem, som man også kan se i nøgletallene.